Jeg er ved at gøre klar til dagens aktivitet, og i dag der har jeg været ude i skoven. Så Naja, hun havde lavet en mega fed hule med havudsigt, så det blev jeg en lille smule misundelig på. Men hun se, min hule den var også gået i stykker. Jeg havde ikke lige tid til at sætte og bygge. Det ærger mig lidt. Det nærer mig rigtig meget. Nå, men det er der ikke noget at gøre ved. I dag der skal vi prøve at lave en uro. Og jeg prøver lige at smide et billede op lige sådan hurtigt. Og som I kan se, så de her billeder her, det er sådan nogle naturdrømmefanger. Men vi har så gjort det, jeg har i hvert fald valgt at sige, at vi skal prøve at lave, det er at prøve at gå ud i skoven og så vælge noget af det materiale, der ligger i skovbunden. Og jeg har valgt nogle forskellige ting. Jeg har valgt nogle grene, jeg har valgt nogle, et sten, jeg har valgt sådan nogle frø her. Sådan nogle her. Se en her, den er foldet lidt mere ud. Det er sådan nogle, hvor frøene sidder nede i. Og så fandt jeg også lige 2 grankogler. Sådan en grankogle. De er ikke super pæne, men fandt den. Og så skal du bruge noget snor. Hvor gør jeg nu det? Der. Og så skal du prøve at lave nogle så jeg prøver lige at arbejde lidt videre med det. Ja, som I kan se, så er jeg så småt begyndt lige at, sådan en lille trick, det er at lige at hænge den op lige hurtigt. Hej skat! Og så prøv at forbinde den. Se, min den hænger ikke lige. Det er jo fordi den ene gren den vejer mere end den anden. Så det ved jeg jo så, at når jeg så begynder at hænge noget nyt op her, så skal det jo helst veje lidt mere, sådan så det kommer til at hænge lige. Men det tager vi stille og roligt. Vi prøver her, der tror jeg hænger et par grene over, så ser vi om det ikke bliver pænere på sigt. Godt. Se, nu har jeg fået bundet om, og det hele her, det handler jo om, at det er i balance. Så hvis jeg holdt den frit, så skulle det komme i balance. Og hvis den første pind her, man ser, den er i balance, så kan jeg godt se, at den næste hernede, den hænger ikke i balance. Og så handler det altså om, at det er ligesom sådan et vægtstangsprincip, ikke? Det handler det altså om at lige få rykket lidt på sådan nogle ting, sådan så de lige pludselig kommer i balance. Så kan vi se her, den hænger lidt mere. Så hænger den lidt bedre. Og på den måde så kan man sidde, og hernede for eksempel, det blev lidt for langt nede, så det er lidt svært at se. Men der kan du se, der skal igen rykkes lidt frem og tilbage, sådan så de hænger lige. Det kan også være, at snoren lige skal bindes en lille smule længere op, så der ikke er lige så meget slik på. Og på den måde kan man ligesom få bygget en uro. Og jeg prøver lige at se her, om jeg kan holde den. Og lige når det snart filmen er færdig, så vil jeg faktisk lige lave et lille klip om, hvordan man kan binde de her. Så har jeg sådan en lille uro her, hvor man så kan få sat ting til. Jeg brugte dem der, dem satte jeg så bare på, dem kunne jeg så bruge mere tid på, de der frø der, til at bare sætte dem ind i snorene. Men det var en lille aktivitet, man kunne få tiden til at gå med. Og hvis man jeg vil meget gerne se jeres resultater på Facebook, så smid lige et billede op, så jeg kan beundre jeres værker. Yes! Jamen, tak for i dag. Hey, og så når hvis man skal lave de her, uroer her med snoren, så det knop man kunne bruge, det var det der hedder et tømmerstik, og det vil jeg lige vise sådan, så I ved hvad det er. Så et tømmerstik, det er et knop, hvor man, det er et knop man ofte bruger, når man begynder på noget, men i det her tilfælde, der kan vi faktisk også, fordi at det hænger, og det giver noget vægt, så kan vi faktisk godt bruge det i begge ender, og det er ret simpelt. Se, man har sådan en snor her, og så prøver jeg at vise det så godt, jeg prøver lige at løfte den op, sådan så jeg bedre kan se det på kameraet. Man tager den bare rundt om, og når man så har den enderne i, så får man lige viklet den over, så den kommer igennem. Og se, nu skal jeg faktisk på vej tilbage, som I kan se. Så det eneste jeg gør, det er der hvor den kom fra, det er at den bare skal vikles tilbage igen. Sådan så det ser sådan her ud. Så snoren lige nu, den går, det er den her snor, der går ind under, og så kommer den rundt. Og når den kommer ud på den anden side, så går den lige rundt om sig selv. Og så er det faktisk bare, at den skal bare spændes rundt om. Og ved tømmerstik, der er det sådan, at du kan gøre det lige så mange gange du vil. Se, når jeg så spænder op, så spænder snoren faktisk om sig selv. Og det belaster ikke snoren lige så meget. Det er et rigtig godt knop at kunne.
Og den skal bare minimum 3 gange rundt om sig selv. Se, når jeg så spænder op, så lukker den sig selv faktisk. Og så kan jeg faktisk hive alt hvad jeg kan. Den kan ikke give op. Og den er stadig rigtig god at bare, hvis jeg så gerne vil af med den, så løsner jeg bare her stille og roligt. Og så kan jeg faktisk få min. Så derfor så er den også rigtig god nu, hvor vi med det her med balance, det er vægtstangsprincippet, der ligesom skal, når jeg så hænger den her, så kommer den ikke til at hænge lige, jamen så kan jeg lige løsne en lille smule, rykke den, og så hænger den måske lidt bedre, den skal lige have lidt mere, og sådan kan jeg ligesom sidde og nuste. Så jeg viser den lige hurtigt en gang til, bare lige sådan. Har mit reb, min snor. Tag den rundt om. Den kommer rundt om her. Så tager jeg den rundt om som en lykke. Hiver den ud. Og så kunne man faktisk lave sin. Så tager jeg den lige tilbage. Og så spænder jeg bare rundt om. Twister bare flere gange rundt om sig selv. Ja, og så er der ikke mere i det. Spænder jeg bare til. Og så er den færdig. Mere behøver jeg ikke. Okay? Vi ses.